optager vi nu. Nu optager vi. Ja. Det skal længere til. Jeg ved ikke, om det er venstre eller højre. Altså, vi har jo... Det må vi kunne se. Vi har kvarterregning, og vi vil bare godt lægge ud med at sige, at hvis det kommer til at virke lidt uforberedt, så er det fordi, at vi har skudt lidt over mål, tror vi. Men vi prøver en lidt anden tilgang, og vi er ikke så forberedt. Altså, vi har ikke lavet så meget, så vi er anerkendt til at starte med at ringe rømmer. Jeg vil lige sige, det vil nok være en dårlig indgangsreplik til eksamen. Så har vi sat forventningerne. Ja. Og der er... Og alle spørgsmål, der kommer, har vi det bedst med, at... Det er ikke garanteret til emner. Hvis du vil, der sidder. Det gør Karina og Anna. Ja, den er i gang. Hvis du nu ikke snakker så om, når der bliver givet beskeder. Så er man til at tage fjernbetjeningen, skal ikke? Jeg ved ikke, hvor. Den ligger der på bordet. Du skal skifte inputtet. Ja, ja. Fordi det er på to forskellige computere. Så er det ikke det? Det er det sgu nok. Og det, fordi der er, hvis du trykker på computer, så skifter den til den anden computer. Tak. Jeg har fået så skud. Det er to, vi skal. Nå. Ja. Nej. Der er et eller andet. Nej. Oh. Nej. Der er et eller andet hernede, der også skal skifte, så. Det har jeg haft bøvet med for. Der kommer lige så meget. Et eller andet hernede. Ej. Ej. Så der er vel helt sådan der. Træk og bare til så meget som muligt. Prøv lige om der sker noget. Det er computer. Yes, sir. Ja, godt. Der var heldigvis kun to knapper. Jeg kunne trykke på den ene bare trykket på, så måtte det være den anden. Hvor lang tid er det egentlig sat af til sådan noget her? Jamen, Så hvis det var eksamen, så 2x20. Ja. Jo. Godt, så prøver vi at gøre det med det. Ja, det er bare, vi skal nok så få maksimeret billederne godt. Ja, I må ikke se noget endnu. Det tror jeg ikke. Altså, vi kan rykke den, hvis de rykker den. Yes, sirs. Du starter lidt. Yes. Vi hedder Thomas Niels. Og, okay, I får en samlet sædel, gør I. vi har valgt, at differentiere regning. Hvor vi vil komme ind på symbolisme. Det vil Thomas have, vi snakker om de forskellige områder inden for differentiel regning, og hvad der er de forskellige ord i hele, eller hvad der er, at, hvad er de forskellige forskellige symboler betyder. De symboler, vi bruger inden for differentiel regning. Og efter det, der vil vi komme ind på de forskellige regnemåder. Som der er, at man bruger for at omregne en stamfunktion om til en differential funktion. Og så efter det, så vil vi bevise, så vil Thomas bevise x i anden er lige med 2x, og jeg vil bevise, lad os sige, brok-funktionen. Og så til sidst vil vi komme ind på, hvordan det er, at man kan bruge, eller hvad det er, at man helt, eller hvad det er, at man så, at man så helt konkret bruger dem til differentialregning i form af hældningsgrad og optimering. Så vil Thomas starte med at snakke om symbolerne. Ja, nå ja, det var, hvis der var noget, som vi ikke havde, hvis det gik på hurtigt, så havde vi noget supplerende også. Ja. Men så har vi det supplerende. Jeg vil snakke lidt om de symboler, vi bruger i differentialregning. Fordi når man laver sådan noget, så kan det være pisse forvirrende. Fordi hvis man ikke ved, hvad F-mærke er, så er det svært at vide. Det var min bold. Den skriver ikke så godt. Nej, så er det svært at vide præcis, hvad det er, man står og laver. Så det første, jeg gør, det er så at bruge noget, vi allerede ved i forvejen. F-mærke, det er funktionsværdien af x. Den behøver jeg ikke uddybe. Men det er et spørgsmål, hvis jeg gør. Så kommer det her fantastiske f-mærke. F-mærke x er hældningskoefficienten for f af x. Den ses gerne i x-punktet, vi vil udregne. Lad os sige x, det er lige her. Blablabla, det er x det her. Så vil vi finde ud af, hvor meget den hælder lige der.
sådan er. Det gør man med en tangent. Så f af x er hældningskoefficienten til fx. Så snakker vi for uden det her om kant. En sekant er ledet mellem x0 og x0 plus h. Og her skal lige sige med det samme. H er intervallet mellem... H er intervallet mellem de to x-punkter. Så kanten er derfor den direkte streg mellem de to punkter. Og den bruges næsten udelukkende på grafer. Jeg tror faktisk ikke rigtig. Så det er en grafisk funktion. Åh, jeg må ikke sige funktion. En grafisk ting. Tangent. Ja, det er en fucking linje. En tangent er også en fucking linje. Men det er den linje, der indikerer f mærke x. Færdig. Man skriver så ofte a tangent. Hvilket viser, at tangenten indikerer hældningskoefficienten. Godt. Der er kun ét begreb mere, så er jeg færdig. Limes. Limes h til 0. Kort sagt, så betyder limes grænseværdi. Og det er fordi, h nærmer sig 0, men h kommer aldrig til at ligge på samme punkt som a tangent. Så limes betyder grænseværdi. Eller limit. Men det kommer vi meget mere ind på senere. For først så vil jeg lige tage tabel over differentialkoefficienter. Lige pludselig har den nemlig et stop deroppe, og så ryger den ned. Nå. Det er sket. Og her der har vi så den, her har så lavet en lille fin der skrevet de, eller skrevet de forskellige regnemåder, sådan at man har. Som I kan så se tusind gange før. Men der er nemlig for eksempel ax, eller der er, man beregner fx om til f mærke x. Og på højre side, der har vi så lavet det samme som af den tidligere gruppe, vi snakkede om, hvordan der er, man beregner, eller hvordan der er, man kan beregne de forskellige led. Og hvis der er, man har et, der hedder f plus g mærke, af x, så kan man så skille dem med og regne dem ledvist f mærke af x plus g mærke af x osv. Og jeg vil senere komme ind på reciprokfunktionen, som er 1 divideret med x er lige med minus 1 divideret med x i anden. Og hvorfor det er, eller hvad det er, der sker der i mellem. Men først vil Thomas lige forklare. Bevis. Yeah. Yes. Godt så. Det var lidt sjovt, når jeg endelig blev kært, det skal godt så. Den hævner sig. Tro mig, jeg har lært at kende gennem året. Det er det der med lige at tilvælde sig sammen. Yep. Godt så. Det er bare fancy, der står der også. Ja, og når du står ved siden af, så står der Thomas. Jeg vil gøre det her så struktureret som overhovedet muligt. Som sagt skal jeg bevise, f af x er lige med x i anden, som så bliver til f mærke x. Er lige med 2 gange x. Den måde, jeg vil gøre det på, det er, at jeg først og fremmest vil sige trætrinsreglen. Så siger jeg ledet, der kommer, hvad det handler om, det trin. Dernæst vil jeg skrive formlen op, og tredje punkt vil derfor blive at skrive resultatet som en kontrol. Og da, når jeg har skrevet resultatet, så laver jeg udregningen for at bevise, at jeg når frem til det resultat. Det lyder lidt kryptisk, men prøv at følge mig. Første trin. Kan I sige endelig til, hvis I har nogle spørgsmål? Det er virkelig fint til. Der finder vi
delta F. Delta F. Hov. Nu har jeg glemt noget. Det er så. Tag nu lige en graf her. For at gøre det lidt mere overskueligt for alle sammen. Vores graf skal gå sådan her. Og jeg vil tage udgangspunkt i, at x0 befinder sig lige her. Der tegnes en lodret streg lige ned fra det punkt af, og der tegnes en horizontal streg lige ud fra det punkt af. Og en horizontal streg udgør selvfølgelig f af x0. Tilsvarende vil jeg tage et kantpunkt, eller et hjælpepunkt. Det gør jeg lige her. Det bliver så selvfølgelig x0 plus h. Og det her bliver så f af x0 plus h. Og som jeg sagde før, så bliver det her interval til h. Det vi er ude efter, det var som tidligere sagt også at finde, hvilken hældningskoefficient den tangent der har. Nu har vi grafen, og vi har første trin. Så vil jeg kort skrive, at resultatet på det her trin skulle, ifølge mine beregninger foran, gerne give 2 x 0 h plus h i andet. Men det skal bare glemme det på nuværende tidspunkt. Det er den, du skal ramme. Præcis. Først op, så har vi vores to y-værdier, eller vores to f-værdier i den her. Det kunne være en idé for dig måske lige at rykke den ene lidt i forhold til hinanden, fordi ellers så ser det ud som om de to tror fra hinanden giver 0. Så de to værdier ligger nemlig oven i hinanden. Nå. Hvis du lige rykker den ene bare en lille smule op af, sådan af rent pædagogiske årsager. Yes. Fordi egentlig så skal det jo også virke, når de er ens, men... Jeg hiver den lige lidt ned af i stedet for. Ja, fair nok. Ellers er det svært at se, hvorfor trækker man dem fra hinanden, når de nu er ens. Ja. Jeg ved, sådan en tegning, den kan nemlig lige pludselig spøge i en eller andens notater. Det står allerede der. Super. Godt så. Delta F, jamen, det er altså at sige først og fremmest vores to F-værdier. Da vi går fra x0 plus h til f af x, ser vores ligning derfor sådan her ud. F. Det gør vi med vores to x-værdier. Vores to x-værdier er som sagt... Regne ud af faktisk hver gang i to sekunder. Så nu er det plus h. Minus... Ja, men det er rent nok, I skal bare glemme, hvad jeg lige tænker på. X0 plus h, som er den derovre, den længst væk med hjælpepunktet, og x0. Det er vores formel. Det er det, vi gør nu. Så til selve udregningen. Jamen, x har vi besluttet. F af x, den er jo x i anden. Så det vil sige, at f af x 0 plus h minus f af x 0. Ja, jeg lige slår her. Det var som sagt, x0 var som sagt så de anden. Det må den jo så også være herovre. Hvis, ja, kan du forklare det? Ja. Vores x0, det er vores x-punkt, hvis det hjælper. Og x er f af x. Nå, no, okay, ja. Er du med? Ja, ja. Super. Godt nok. Hvis vi udregner det, jamen så kan vi omskrive det her resultat til... Dermed lige forkert.
til x i prøv at vente, nu skal vi lige x 0 plus h gange med x 0 plus h, og det er ganske enkelt, når man udregner det, så skulle det gerne blive x i anden, eller x 0 i anden hedder det selvfølgelig, plus h i anden, og så får vi rent faktisk h x 0 og x 0 h, men da det er det samme, uanset hvordan du vender bogstaven, så vil vi også få 2 x. Yes, så står man lidt og tænker, nå, det var meget smart. Og det er det også. Fordi vi kan... jeg mangler noget, kan jeg lige se. Prøv at se den første linje, fik du det helt med fra den? Nej, det gjorde jeg ikke. Nej. Rum, rum, minus x i anden. Eller x 0 i anden. Hold kæft, det kører det der. Godt nok. Det her, det kan omskrives igen. Ja. Hvorfor tager du punkt med i hvilken parenteser? I dem her? Ja. Det er fordi, det her punkt, det er det her punkt, vi har regnet. Og det her punkt, det er det tal, eller det punkt her, plusset det interval. Så du kan sige, hvis vi skal trække det her interval hen, så skal h også med. Hvis det gør det nemmere, det ved jeg ikke, om jeg må. Men så tænker jeg, at se som et led lige indledningsvis. Ja, så er det ikke x0 plus h, det er et tal. Ja, lige præcis. Anna? Ja. Super. Tomskrivning, ganske hurtigt. Opskrivning, jamen vi kan jo se, at x0 i anden og x0 i anden, der er plus og minus, de udligner hinanden. Så vores ligning må jo derfor blive h i anden plus 2 x 0 h. Og det kan faktisk, hvis man vender dem om, jamen, så har vi resultatet på vores første. Så det må jo give god mening. Super. Svam. Men du skal lige den stående der, fordi den skal du bruge videre, men resten er... Ja, jeg tænker, at Carina må meget nu også slippe på dig, og du må slippe det, slippe bare det hele. Ja, det er også. Den her kan jeg faktisk bruge endnu. Fordi den formel her, jamen, den bruger vi faktisk også på andet trin. Andet trin, det handler om sekantens af linjen. Det er E. Det, der sker i andet trin, det er, at vi... Og her er jeg ikke helt sikker, så det er rart lige at få lidt feedback her. Det er, at vi udregner... for meget h hælder. Har du et stykke formkødt? Jeg har 3. Prøv at køre en linje igennem de to punkter, du har markeret på parabelen. Altså, det er det bindingspunktet, jeg laver det? Der... Ja, prøv at køre det igennem der. Og så sige delta f, det er jo forskellen i y-værdierne. Mm-hmm. Og delta x, det er forskellen i x-værdierne. Så får du præcis rettet ind. Hældningen. Nå, det er sgu da bra. Så det der med delta x, kunne vi skrive lov til. Ja. Yes. Så er jeg med. Det er simpelthen... Au, den der vil lave. Det er faktisk ganske simpelt. Her bruger vi den, vi har fået lige her. Det er delta y, det her. Det er det, vi lige definerede. Så skal vi have divideret den med, den er faktisk også blå, det var genialt, delta x, sine til, hvis det går for langsomt.
delta x, det er ikke så meget hovedregning, det er bare at sige, den der parentes og den der parentes, jamen der trækker vi x0 fra x0, det giver h tilbage. Så ergo står der nu delta y divideret på. Plain simple. Jeg tror sgu ikke, skal videre her. Det her kan vi så igen udregne. Jeg binder så, jeg deler så hvert led op. Så der kommer til at stå 2x0 parentes divideret på plus h divideret på plus h i anden divideret på. Yes. Ved du hvad, det kan du også se, når du ser derhenne, det ved jeg, du kan se. Ja, men det er det. 2x0 hurtigt, 2x0 gange om. Yes. Du kører bare videre. Jeg fortsætter. Vi trækker den lige herop igen. 2x0 på divideret på plus h i anden divideret på. Det giver helt simpelt 2x0 plus h i anden. Ja, den skal stå h i anden. Nej, det gør den sgu ikke. Den giver kun 2x0 plus h. Ja. Godt. Det er vores sekund, Henning. Så skal jeg til tredje trin. Tredje trin. Der lader jeg h gå mod 0. Det vil sige, den grønne linje her, den går faktisk så stille hele vejen ned af her. Og den rører, og den hen ad vejen, der laver sin tangentlinje, og samtidig den linje, der er hen ad mod. Det er det, jeg vil vise her, hvordan man gør. Som jeg startede med at sige, så skulle x i anden gerne blive til 2x, når det er differentieret. Så vores største her må jeg genblive 2x. Og i det her tilfælde, der vil hen til x0, så må det blive 2x0. Det er ganske, ganske simpelt til, fordi vi tager vores begreb lignes, som er grænseværdien. Og vi vil gerne have h til at gå mod 0. Derfor er der altid stået h pi 0. Så har vi en parentes. Øverst, der skal vi så have vores, det var den der, vores nyfundne skandalingsværdi, eller den skriver vi så herop, plus h. For at få den til at gå mod 0, skal vi altså dividere den med 0, eller med h. Hvad fanden er det så, jeg skal dividere den med? Ingenting. Vi kan ikke plus. Det er ikke helt bedst, fordi der er den der. Du sagde før, at det var sekundhældningen, og det giver dig fuldstændig ret i. Og hvordan er det så, at du laver tangenthældningen ud fra sekundhældningen? Hvad er forskellen? Ah, okay, jeg kan også se, at jeg gør fejl.
Hvis vi bare tager den her til at starte med. Ja, der var sekandhældning. Yes. Det var sekandhældning. Så er jeg på træk igen. Vi har lige defineret, at H skal gå med 0. Så ergo må vores approximale værdi være H til 0. Når vi gør det, så bliver det til 2x0 plus 0. Det kan så også omskrives 2x0. Så på den måde kan vi sige, at vores sekandhældning ved brug af limes 0 giver den approximale grænseværdi til tangenthældning, altså den differentielle procent. Og så vil det så sige, at H nu går derhen, og den ligger så pilespids på, at vi siger, at den er der. På den måde har vi fundet 2x. Og så vil Niels nu fortælle om reciprok. Hvis I lige kan huske, hvad reciprok funktion er, så den, der hedder ekstra del. Hvor lang tid har vi? Jamen, I har den tid, som I tager. Jamen, jeg har 16 minutter nu, hvis du kører. Tror du ikke, den kan stå her, eller hvad? Ja, bare om du skal have den vej. Jamen, så er det blevet sort. Ej, altså, jeg vil sige, lige i dag, det betyder det ikke så meget, præcis hvor lang tid det kommer til at tage. Det er lige om det. Jamen, den har lavet det pænt lang tid, så det... Tror du ikke, det var pænt, men jeg vil sidde og se. Ja. Gør den. Så vil billedet den der. Vi stort set de samme tre pinde, som Thomas lige gjorde, med at vi finder, jeg kan lige skrive herovre, så jeg ikke skal ned. Vi skal først nu, delta x, og i andet trin, der skal vi finde sekandhældningen ved at være delta fx, divideret med delta x. Og i sidste trin, der kan vi nok sige det samme, der er det vi lader H komme med. Det vil sige, i første trin, der har vi, jeg vil prøve at lade mig forklare, hvordan den er. Ja. Okay, den ser nemlig lidt spøjs ud, at den har to buer, som at der i første kvadrant og i tredje kvadrant, som at der har to buer, som at der aldrig rører hinanden ved buerne af forskriften. Og der er nemlig, at hvis vi har x0, ja, så har vi x0 plus h. Så vi har to støttepunkter af at gå ud fra. Så er det nemlig, vi tager den ind i vores formel. En lige der med x0 plus h minus en lige der med x0. Som det er, at vi skal først have fundet delta fx, som så er mellemrummet mellem de to. Det vil sige, at vi skal have lagt de her to brøkker sammen på en eller anden måde. Hvor det er, at vi... hvor det er, at vi først lige skal have fundet... nej, det var 1 gang. Nej, det var x0. x0 gange 1. Divideret med x0. Gange parentes x0 plus h. Som så er vores delta.
så så er det nemlig at vi, vi har nej, det har lige ikke noget. Vi har nemlig en eller vores grundformel, som er, der hedder fx minus parentes x, hvor det er, at vi så bare har plottet vores to punkter ind. Der skal lige have et f på det fx 0. Nej. Jeg synes, det er lidt bare. Okay. Så det er fx 0 plus minus fx. Ja, det er det, du vil. Skal du lige have en lille hjælpende hånd til det der, fordi det er ja. lidt mystisk, hvad det er, der foregår i den der mellemregning, ja. Ja, det er noget med, det er noget med at forlænge de to brygger, så man kan få sådan her, dem til på fælles brygstreg. Ja. Fordi vi gerne vil smække dem sammen til én bryg. Ja, der var den med, at vi havde én bryg. Det var godt nok det, du skrev der. Ja, det var godt så. Nå, det synes jeg, du skrev fast i. Du mangler bare at få den anden bryg med på bagefter. Nej, det er bare det andet sted. Ja. Minus en gange. Ikke mere på sød. Divideret med x0 gange. Hvor der er, at vi så har den her, den her forskel, som vi så skal have, hvor der er, at vi så skal have lagt dem sammen, eller have, hvor der er, at vi så skal have forlænget brygden, hjælp af vores bryg, regneregler, som så, at den så kommer til at hedde, x0 minus, gange 1, fordi at, ja, det er bare 1. Ja, det er ikke noget. Minus. Plus h. Divideret. Som så bare bliver fedt det samme. Nævner. Så er det bare den samme her. Så vi har lagt dem sammen, og til sidst så forkorter vi dem, så vi ud i celleren. Hvad er det, vi kan se, at det er fedt, den hedder, eller hvad er det, vi skal have, måske bedre, at vi skal tage vores gange 9. Pas på, ikke gange, det er minus parentes. Nej, minus er det. Ja. Minus parentes. Minus parentes, ja. Der skal hæves, ja. Der skal hæves. Hvad er det så? Fordi at den hedder x0 minus x0, det bliver bare minus h. Nemlig? Divideret med vores nævner. Ja. Som så er vores sidste trin. Eller sidste regnestykke i første trin. Ja, præcis. Husk at slutte parentes. Nej, så er vi har fundet delta fx, som så er den her. Og i andet trin skal vi så finde sekantkendingen ud fra vores formel, vi har, hvor det er delta fx, divideret med delta x. Der er det nemlig, at vi bare indsætter vores formel, som vi har her, så bare dividerer den med delta x. Ja, som så bare er god. Er det præcis, det ser lidt vildt ud, så gør det ikke? Jo. Ja. Men fordi vi har en gange, eller en bryg,
at vi må, hvis du har en dobbelt dividerstreg, så må du gange nævneren ind i nævner med nævner. Ja. Så den er heroppe. Så at den, i stedet for at komme til at hedde minus hos dividerede med H gange. Så er det nemlig, at der er et fint trick, som siger, at man kan bare lægge, at man kan lægge 1 ind foran tælleren. Så den hedder... ikke der. Nej, undskyld. Så gør du det med større, men minus H hedder minus 1 H. Så 1 tallet skal hen ved H efter minuset. Minus 1 gange H. Ja, lige præcis. Minus 1 gange h, det bliver h gange x, og så videre. Det er så, og fordi at h, det går bare ud med 1, har vi så derimod fundet vores tilkantdeling. Og så har vi det sidste trin, hvor vi skal lade h gå mod 0. Der er nemlig bare at vi indsætter, vi har vores formel, som altså hedder minus 1, divideret med x0 gange x0 plus 0. Og for at vi skal, lave h gå mod 0, så indsætter vi h, eller så indsætter vi 0 i ind på h's plads. Sådan at vi kommer til at i stedet for at hedde h hernede. Indtil det er 0, og så regner vi den ud herfra, så den bare kommer til at hedde minus 1 gange x0, eller plus, når den hedder plus 1, så er det bare x0 gange x0. Og det kan med, andre ord siges, at den bare hedder minus 1 divideret med x i anden. Yes. Og det er i grove træk beviset på, at en divideret med x er lige med minus 1 divideret med x i anden. Yes. Så tænkte vi på, om klassen ville have pause før vi når til eksempel. Det tror jeg. Ja. Det tror jeg. Og så kan vi lige tage et par eksempler bagefter. Yes, fordi så har vi haft beviser. Jeg skal lige spørge, var der nogen, der lige sad med et spørgsmål til beviser? Jeg kan lige skynde mig at sige, at begge beviser ligger også som pencast inde på konferencen, hvis det er. I har set det om ekstra.